Hvor længe har I arbejdet med det her, Annika? Det har vi arbejdet med i 4 måneder, siden vi stoppede vores projektspiruddannelse. Hvad er det for en projektuddannelse, I har været på? Det er inde ved Imagine Horsens. De er ansat af alle boligforeningerne, der er i området. 6 boligforeninger. Og det bliver de betalt til at lave. De bliver betalt til at få gang i byen med forskellige arrangementer. Og så får vi værktøjerne ved at gå på det kursus. Og hjælp, støtte. Hvad fik dig til at gå på sådan en kursus? Ja, jeg har altid haft en idé i hovedet med at gerne vil lave et arrangement. Og så i og med at min lille kæreste, hun boede herude i Beringsvængen før i tiden, så synes jeg, det var nærliggende at få folk ud af altanerne, at de ikke bare sætter det op og bagtaler hinanden hele tiden. Hvad var det for et kursus, I var på? Det var det hedder projektspirekursus, og det skulle være med til at give os nogle redskaber i forhold til at finde de rigtige folk og de rigtige penge og alle de der ting der og det rigtige netværk, for at vi kunne få sådan noget her stablet på benene. Og det er igennem Imagine Horsens, som er ansat til at lave boligsocialt arbejde. Jeg startede som 5-årig i Næstved, i en rulletøjklub, og så har jeg løbet der siden, og det har jeg så gjort i 15 år, og så flyttede jeg herover, og så har jeg så selv startet op her. Og hvordan går det med at starte job i Horsens? Det går rigtig godt. Jeg har 13 løbere lige pt, som jeg træner hver torsdag, og det går rigtig godt. De er meget lærende, så det... Ja, det er unge mennesker. Ja, det er SFO-børn, men fra 0 til 3. klasse. Og hvad er så perspektiverne længere frem? Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at vi fik startet en klub, for dem er der ikke nogen af i Horsens. Og det er jo en anderledes sportsgren. Så på den måde, så vil det også være sådan lidt at få noget andet til en anden by. Nu har vi det kun på det Sjælland, så det vil være noget andet, hvis det kom til Horsens. Er det sådan en idrætsgren, man har konkurrencer i? Ja, det er det. Vi har stævner, og vi tager også til udlandet. Vi har blandt andet været i Berlin, hvor vi blev trænet af tyske trænere. Og så har vi været til stævner i klubberne. Så. Har I så været fuldtids i de 4 måneder? Det er efter arbejde. Ja. Men der har været rigtig meget knald på. Det er efter arbejde. Ja. Og hvad får I for det? Jamen, vi får æren og smil, og så får vi lov at sove meget længe i morgen. Ja. Nu er det jo langt fra slut det her. Det bliver ved til kl. 20 i aften. Ja. Men hvordan går det? Jamen, det går forrygende. Folk, de har startet faktisk allerede med at komme, inden vi åbnede for maden deroppe, og inden vi åbnede for Hoppeborg og det hele. Og ja. Folk, de kommer sådan lidt på skift. Så det er bare kommer gået sådan i små stimer. Godt. Ja. Har I aftalt med flere frivillige, der så hjælper med tingene? Ja, ja det har vi. Det har vi. Vi har en 12 frivillige, der render rundt på pladsen, og som vi kan jage med, når vi har brug for noget hjælp. Så. Ja, det er jo dejligt, hva'? Det er bare super. Ja. Det er bare gået rigtig så godt. Så bliver vi jo helt gale i hovedet. Jamen, held og lykke med det fortsatte arrangement.